Så er det kap. Velkommen tilbage. Vi skal kigge lidt på hovedbevægelser eller undvigelser med hovedet af de næste to videoer. Den første bliver at rulle under slagene, og den næste bliver at rykke ud til siderne. Og det er sådan, at det faktisk... som vi træner det her i Siam, så skal man først og fremmest have styr på sin dobbeltparade. Og derefter så begynder man at eksperimentere lidt med at bevæge hovedet. For man kan altid gå fra det ene til det andet, men ikke omvendt. Så man skal have basen helt på plads. Har man sin dobbeltparade, begynder man at lege med at bevæge hovedet. Fordi i hovedbevægelser, så skal vi faktisk... Vi laver ikke hovedundvigelser, mens vi har paraderne herop. Fordi vores handsker og vores arme, de fylder noget. Og hvis jeg gerne vil undvige et slag, en boksehandske, skal jeg sørge for, at målet i hvert fald er så lille som overhovedet muligt. Og derfor nytter det ikke noget, at jeg har gjort målet så stort og prøver på at undvige derfra. Så to forskellige måder at gribe defense an på. Den ene er dobbeltparade igen. Det er basic, det er det, vi holder os til. Men vi skal ikke stå i jeres skyggeboksning og hele tiden holde dobbeltparade. Der kan det godt være en rigtig god idé at arbejde med og bevæge hovedet. Og lad os starte med det her med at rulle under slagene. Vi skal ind under, bom, og op igen. Det er et lille dyk, som I skal tænke på svarer til, hvor stor en handske egentlig er. Så ingen grund til at dykke så langt ned, at det bliver langsomt og tungt for benene, men selvfølgelig alle mulige grunde til at dykke nok ned til at ikke undvige slaget. Så tænk på jeres hovedstørrelse her, og det er egentlig det, I skal under, når I står og kigger i et spejl, eller hvor I skyggebokser. Til den ene side, bum, vil jeg gerne dreje, starte med, forestil lidt, at slaget kommer den her vej fra, og jeg gerne vil dreje hovedet væk i første omgang. Det betyder også, at min venstre skulder kommer i endnu mere ind foran her. Så begynder jeg at bøje knæen og gå under. Bum. Og mens jeg bevæger mig under her, så er det en lille bue, mens jeg drejer hovedet til den anden side og kommer op på den anden side med højre skulder fremme. Ja, paraden her plads, under, bum, op og tilbage til almindelig kampstilling. Når jeg siger højre skulder fremme og venstre skulder fremme, så er det en minimal grad, når vi kører hovedundvigelser. Så det er ikke noget med venstre skulder 100% frem, under, bom, og højre skulder 100% frem, men det er bare den retning, skuldrene skal bevæge sig i. Ja, så herfra igen, ned, bom, og op, og så selvfølgelig også til den anden side, hvor I så begynder at dreje højre skulder frem, altså hovedet væk fra det slag, der kommer den her vej frem, bom, og op igen. I forbindelse med det kan I jo passende sætte et hook på til den ene, altså når jeg går ned her, og så rejser jeg mig op med højre skulder frem, så har jeg passende venstre i værste position, hvorfra jeg kan aflevere et hårdt slag. Ligeledes, når jeg går ned her, bom, så har jeg højre i værste position, hvor jeg kan aflevere et hårdt slag. Så det kommer til at se sådan ud. Der og der. Det er så stillestående, så kan vi tage fodarbejde med i det. Og til den ene side, når vi bevæger venstre skulder frem og skal op den her vej, så kan vi passende smide venstre benet med, bom. Men det betyder også, at vi er nødt til at tage højre med, så vi kommer tilbage til almindelig kampstilling, eller i hvert fald samme afstand mellem fødderne, som vi startede med. Så igen herfra, bom, og op, og så kan vi passende rykke tilbage til, hvor vi stod, ved at rulle til den anden side, hvor højren bevæger sig først. Så, bom, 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 og tilbage, bom, bom. God fornøjelse, så er det kommet.